Jeg håber, I kan se, hvad det hele det skal være. Vi skal over og sidde i teltet. Jeg undrer jeg nok lidt over, hvorfor mit telt det blev sådan lidt kedeligt. Det er fordi, at det gamle telt, jeg kom til at smide det væk. Og nu må jeg ligesom leve med det her lille telt. Man skal jo have et telt, ikke? Man kan jo ikke være hjemme uden at have et telt indenfor. Så derfor skal vi ud og spise herhjemme. Det er lidt mere festligt sådan at spise herude. Og hvad så? Nej, Fido, det er ikke til dig det der. Det er ikke hundemad det der. Nu må du altså lige være stille og rolig. Du skal nok få din hundemad lige om lidt. Jeg har altså købt det der hundemad, du elsker. Det der koster en krone for en dåse. Det har jeg altså købt til dig. Det er altså meget dyrt, og du ved det. Du må lige passe på. Det er altså de gode sager det her. Det kan altså være, at du bliver helt tilfundet i maven, hvis du spiser det. Ej, det er sgu godt, det der. Det mangler måske lidt salt. Jeg tror, der er lidt for lidt salt i den. Du kan godt bruge lidt mere salt. Jeg har ikke rigtig salt med mig. Skal jeg ud og hente det? Og så æder jeg Fido min mad. Det kan jeg altså ikke have. Ja, mangler salt. Og det er også lidt varmt endnu, så jeg kan ikke rigtig lige spise det. Må vi lige vente lidt. I mellemtiden kan jeg jo lige fortælle, hvad der sker her for tiden. Jamen jeg har siddet og set Netflix det meste af ugen. Der er jo coronaferie. Og det er altså lidt kedeligt, fordi der sker ikke så meget. Altså det mindste har jeg da Fido til at holde mig med selskab. Godt Fido. Ja, Fido er sådan en lille sød hund, det må jeg sige. Jeg har aldrig haft sådan en sød hund før som Fido. Ja, løgnerne er jo også blevet rigtig gode. Og alle nudlerne, de er blevet rigtig dejlige, sharpede, præcis ligesom nudler skal være. Det er sådan rigtig... Ja, for der helt fra hinanden i munden. Det er godt. Det er den bedste aftensmad, jeg har lavet i lang tid. Jeg synes faktisk, at det burde være vores nationalret her i landet. Det skulle være sådan en omgang bouillonsuppe. Jeg tror rigtig mange vil kunne lære af det. Især også alle de her unge, som der ikke har nogen som helst kokkeegenskaber og slet ikke kan finde ud af at lave mad. De kunne lære rigtig meget af at lave noget lækker bouillonsuppe. Det er også dejligt billigt. Men sådan en bouillonsuppe koster jo ikke ret mange penge at lave. Og det fylder godt i maven. Stadig lidt varmt, så det er jo svært at spise. Så lave lidt om på den jo. Man kan jo altid bruge en hønsebouillon, eller en grøntsagsbouillon, eller en anden form for bouillon, i stedet for okse, så bliver det sådan en helt anden ret. Ja. Man kunne selvfølgelig også godt prøve at lave noget andet end suppe, men jeg synes nu, at suppe er så dejligt nemt. Det smager meget godt, fylder også godt i maven. Jeg er lidt ked af, at jeg ikke har fået prøvet mere salt i den. Den er altså ikke så saltet. Jeg skulle også huske noget at drikke, men der er altså også kommet til at glemme. Det er jeg lidt ked af. Nå ja, det er jo 1. april i dag. Jeg har ikke rigtig set nogen gode aprilsnare i dag. Jeg synes faktisk, at offentligheden er blevet rigtig, rigtig dårlig til det her aprilsnare nu for tiden. Jeg synes faktisk ikke, at de kan finde ud af at lave sådan noget længere. Før, jeg synes, da jeg var lille og barn, der var ligesom om, at der var alle gode til at lave aprilsnare. Og nu er folk bare blevet mega elendige. De har ingen opfindsomhed, og de prøver ikke engang at lave noget. Altså, det er altså lidt trist.
nu er det bare sådan noget med, at folk de prøver bagefter og bare gå ud og sige, for eksempel, bank på min dør, og så kommer de og siger, at hej, Robsy TV, jeg har fundet Nintendo på jorden, og så siger jeg, åh, har du det? Og så siger de, nej, april snart, så lukker de døren. Det forstår jeg slet ikke. Det er altså virkelig mærkeligt, at de gør sådan noget. Se, selv Fido synes også bare, at det er totalt ulogiske ting, at folk de gør. Jeg tror også, jeg har lavet rigtig god aftensmad, fordi Fido var ikke interesseret i den. Fido synes ikke, den var god. Ja. Ej, jeg synes ikke, der er særlig mange gode aprilsnarer nu til dags. Ja. Jeg tror faktisk, hvis nu jeg har lavet en aprilsnar, så vil jeg garanteret have lavet en af de bedste aprilsnarer, man har set i lang tid. Jeg tror, men jeg har jo ikke råd til at lave en aprilsnar, altså det kan man jo ikke med 200 kroner, en aprilsnar koster jo en masse penge, ikke? Åh, det er så godt det her. Det er den bedste nudelsuppe, jeg har lavet i lang tid. Ej, jeg er også stadig rigtig glad for, at jeg fandt Fido. Fido er rigtig god. Han er rigtig hyggelig. Han gør mange gode ting for mig. Han er så hyggelig. Ja, og Fido, han er aldrig nogensinde et problem for mig. Fido har faktisk forstået mig faktisk bedre, end så mange andre nogensinde har gjort. Jeg tror faktisk, Fido er min bedste ven. Ja. Kunne være, jeg skulle købe Fido et nyt kamera. Kunne jeg købe sådan et kamera, jeg kunne sætte fast på Fido. Når Fido gik rundt, så kunne jeg filme, hvad der var Fido lavet i løbet af en dag. Det kunne faktisk være meget hyggeligt at se. Ja, det tror jeg faktisk vil være rigtig godt. Så kunne vi være Fido TV. Kunne Fido også blive reporter. Shit, mand. Det kunne altså blive rigtig godt. Hej Fido, skal du se om det er god mad? Kom så Fido, ej du må godt smage lidt, hvis du gerne vil Fido, kom nu. Der er ikke så meget salt i. Fido er meget sød. Hvad det ligner, at jeg er lidt kræsen, men jeg kan bare bedst godt lide kødbollerne. Nudlerne de er blevet sådan lidt sharpet. Forstår jeg egentlig ikke hvorfor, du, at jeg proppede nudlerne i som det allerførste. Forstår jeg ikke hvorfor de er blevet så sjasket. Det er ligesom at spise en spaghetti. Nudler plejer at være lidt mere tykke-agtige. Forstår jeg slet ikke. Nå ja, I ved jo godt, jeg har sådan en Tesla stående udenfor, ikke? Og jeg er jo ved at betale af på den. Men jeg er også ved at få finansieret mit nye kørekort. Jeg mistede jo kørekortet for 5 år siden i en færdselsulykke. Og det er, jeg ved godt, jeg tænker lidt, det er lidt mærkeligt at have en Tesla, når du ikke må køre i den. Men der er jo ikke, hvis folk ikke ved, har de jo ikke ondt af, vel? Der er ikke nogen, der ved, at jeg kører rundt i Teslaen. Eller ikke nogen, der ved, den larmer jo, ikke? Så er ikke nogen, der kan høre, at jeg kører i. Så heldigvis så kan jeg godt køre i den, selvom jeg ikke har kørekort. Fordi at Teslaer larmer jo, ikke? Og de siger jo ikke noget. Så det er jo heldigt, at jeg kan få lov til at bruge den, uden at skulle være bekymret om noget. Men Jeg har dog før stødt på panserne, og de var altså ikke så flinke ved mig. De sagde, at jeg skulle have mit kørekort, og hvis jeg ikke fik dem, ville de tage min bil. Og det kan jeg jo slet ikke håndtere. Hvis de tog min bil, så bliver jeg jo totalt ruineret. Ja. Hvad så, Fido? Nå.